Er det ham, der Outdoor Ginger, du har lyst til? Ja, lige præcis. Han har jo fået 1 million Danish. følgere på at snakke Danish. Ham og Hustlerfeld. Hustler. De har den samme accent. Hvem har vi med i dag? Daniel Hoffe. Daniel Hoffe. Ja, goddag. Tak for det, jeg måtte komme og Sagde du besøge. det ikke lidt sådan? Hoffe. Velkommen til. Jo, tak skal I have. Lader du dig Det er præsentere en ret som... god dronning. Jo. Men nu er det jo ikke dronning. Dronningen lyder jo ikke sådan nu. Hvorfor lyder hun ikke sådan nu? Nu er det jo en australier. På den måde, ja. Men hun er jo Nu selv snakker fandt hun på en bare ny. sådan lidt mere speciel. Ja. Ej, det er du god til. Lige nu prøver jeg at arbejde på en joke, hvor jeg skal... Den der hundestemme, man laver til sin hund. Ja, se. Og så når jeg optræder, så bliver det sådan lidt fynsk. Og jeg er sådan, hvis jeg ikke engang kan lave den stemme... Hvordan lyder den? Er du en sød lille hund, var Det er da skide godt. Men det kan, så snart jeg kommer på scenen, så Var bliver det det sådan lidt fynsk. Så sådan, er du var en det jo sød ikke. lille hund, ja, du er. Det er også det sjovere, blev hvis du er fynsk, fra ja. Fyn. Det Hvis er du er fra faktisk, Sydfyn eller sådan noget. Ej, du switchede bare lige over hurtigt. Ja, vi er kameleon. Kan du snakke for eksempel både britisk engelsk og amerikansk engelsk? Nej. Okay. Du Okay. snakker engelsk. Yes. ja. Yes, I can speak the English. Jeg synes også, at engelsk, det får et comeback. Der er ikke ham der. Hvad hedder ham der? Er det ham, der Outdoor Ginger, du har lyst til? Ja, lige præcis. Han har jo fået 1 million Danish. følgere på at snakke Danish. Ham og Hustlerfeld. Hustler. De har den samme accent. You want to live in Dubai with a Lamborghini like me? Listen, my friend. Det er jo sådan der.